Kan du gøre det igen? Altså, hvor du falder bagover. Vi tager klipper fra din og ind til min, og så ved du. Ja. Ej, det skulle næsten... Ej, det kunne være helt vildt fedt. Ej! Hej. Nice. Du har steppet på den ben. Prøv lige at filme ham. Hej. Fortsæt. Jeg er lige glad. Det er ikke et problem. Nå. Så er man begyndt at fryse mine fødder. Ja. Sådan her. Bare lidt. Bare sådan meget. Nå. Videre. Der er 1 minut og 18 sekunder. 19, 20. Så tager vi den der bagud, hvor den er der. Okay, nu tager vi sidste Isaac, så gider vi ikke mere. Nej. Ej, jeg er ikke gider at falde over trampolinen, så er det sjovt. Ja.